You okay? Yeah. I'm sorry about your brother. Huh? Oh, no, my brother's an accountant. Most exciting thing he's done recently is a tax audit. So did you know about Jacob then? I mean, did your gut tell you? My gut? Yeah. Henrik talks about it all the time. He's very proud of you, you know. He's a top student. He said you had female intuition, and that's why we needed more police women. Can't argue with that. I know you'd rather be in the capital, but I'm glad that you're here. Yeah, well, I don't have much choice, do I? Der sprøjter ud af en, så går det hurtigt. Dygtig, Frede. Vis kongemaleriet. Hold da kæft. Og så er sgu da rimelig fantastisk ud, den her norsk kvinde. Jeg tror sgu, jeg selv ville have knippet hende. Så ikke det var, fordi jeg har dansfri. Lad os få det overstået, så du kan gifte dig med hende, frøken Norris. Jeg må indrømme, at jeg er meget imponeret over, kongen kan klare både madammen og dronningen. Det går måske heller ikke specielt godt. Det går faktisk helt af helvede til. Der hvor jeg kommer fra, så siger vi sulten og tørst, men fitte først. Fitte? Ja, fisse. Ja, på den måde. Det norske sprog er sgu så rigt og nuanceret. Jeg er glad for, at jeg kan kalde mig konge over det der idiotisk, fjernt beliggende fjeldabeland. Men det her kan du krydse så mange grænser, du vil. Er der ikke optræk til bare den mindste smule søkrig? Nej. Der er ro på alle fronter. Er der ingen lurende aggressioner i nogen af kongens havområder? Hvad handler det her om, Peter? Satan! Lorte pissekonge! Det er bare, kongen skal ikke stå uden sin bedste mand, hvis der nu blev kontroverser. Rigets sikkerhed må gå foran alt. Alt er godt. Rejs du nu bare ned til det der engelske kvindemenneske. Hvad nu om jeg melder mig i søtjeneste under den engelske konge? Tror du kongen, viceadmiral Tordenskjold? Nej. Der var al den her landjord. Jeg bliver sindssyg af den. Afsted. Skrub af, Tordenskjold. Gift dig og få lavet nogle børn, så slapper du af. Jeg vidste ikke, de var. Jeg ville bare komme med noget frisk vand. Tak. Hvor kommer de fra? Jeg kommer fra Kærhøj. Det er et pænt stykke herfra. Ja. De minder mig om en, jeg kendte engang. Hun arbejder også her på hotellet. Hun er en sød pige. Det er mange år siden. Hun er sikkert gift og har fået en masse børn, så... Har de også stiftet familie over i Amerika? Nej. Jeg har ikke været så heldig at finde den rigtige nu, så... Nå, jeg må hellere... Er taksatoren ved at være færdig? Nej, ikke endnu. Jeg beklager, hvis det bliver til for meget besvær. Det skal vi nok klare. Tyskerne har brudt grænsen 3 steder. Vores opgave er først og fremmest at stand til fjenden, indtil forstærkningen kommer. Og det skal jeg begynde ved at skubbe tyskerne tilbage over grænsen. Skål. Skål. Vi er på den igen. Endnu en omgang ulven kom. You are who you are. And I am what I am. Det kan jeg ikke byde hende.